Ja. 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 Hun var alt andet end en stille pige, fyldt med energi. Folk tænkte, damn, denne kvinde er fri, fyldt med harmoni. At netop hun havde det, jeg helvede til var utopi, fordi hun kunne lide at have en min, der sagde, jeg er så glad. Hun smilte tit, men det var bare facade, for der var egentlig ikke en eneste person, der virkelig kendte hende. Havde du en datter, så var hun den slem veninde, for hun festede i byen længe. For at glemme hendes mor, så den ude i en sygeseng. Du var dødsmønstret, hun var dulepin. Din far var helten, hendes far var det fulde svin. Bulemin var der ingen, der lagde mærke til. Hun skulle være den stærkeste, det havde hun et hjerte til. Man kunne mærke det indeni, men det var en falsk fornemmelse. Denne pige, hun hed Gabriella. Hun var ikke som vi, for Gabriella var fri. Tænk mig, hvad tænker du? Hvad skulle der ske med? Gabriella, hvor endte du hen? Om ikke jeg ser dig igen. Tænk mig, hvad tænker du nu? Gabriella. Hun blev mere og mere upopulær. Pigerne sagde, hun var en mær. Drengene sagde, at hun var sær som dagen. I klassen var Gabriella det forhadende navn. Så Gabriella, hun blev hurtigt til en natteravn. Mødte mennesker, fans af en elsker. En fyr, der for første gang var mere end hendes ven. For han havde haft det, ligesom hende. Plus han kunne skaffe det stof, der gjorde syge piger raske. Men han glemte at fortælle stoffer. Gjorde Gabriella til en hoer, et nemt offer. Han var tændt, og så kunne han lide vold og kontrol. For så følte han sig mandlig. Og selvom hun var selvkritisk og forfængelig, var hun junkie, og deres forhold var der penge i. Havde hun mistet sit ven og sind, eller lå det stadig glemt inderst ind? Kunne det finde Gabriella? Hun var ikke som vi, for Gabriella